CareWare 2014 havde i løbet af 3 dage besøg af mere end 450 mennesker. De var samlet for at få en inspirerende og anderledes vitaminindsprøjtning på godt 80 af de seneste velfærdsteknologier. I forhold til mange andre konferencer, som tit er jo med en masse faglige oplæg, så har vi her fokus på virksomhederne og produkterne og innovatører og iværksættere med nogle nye løsninger, fordi det er nu engang det, som det hele drejer sig om. Efter det unikke CareWare-koncept var det derfor udstillerne, der havde teten. På de indlagte workshops og studiebesøg havde hver udstiller 3 minutter til at præsentere deltagerne for deres produkt. Det mest fantastiske det er jo faktisk, at det bliver en guided tur, og at man har muligheden for at have kommunikationen med den enkelte, eller både med den enkelte, men også med en gruppe, som er måske 5 eller 7 personer. Så man har deres fulde attention, fordi mange af de store messer, der får man ikke denne her rolige og behagelige og afslappende måde, det er, som man får her på CareWare. Det synes jeg er helt fantastisk. Også blandt deltagerne gav holdopdelingen anledning til at få talt de mange indtryk igennem. Jeg synes, det er en god måde at møde andre, både fra ikke kun kommuner, men også andre institutioner. Vi er delt ind i hold med nogen fra nogle andre kommuner, og private og offentlige. Og på den måde kan man jo skabe et godt netværk. Indtil videre der har jeg jo blandt andet mødt Christina fra Assens Kommune, som faktisk laver præcis det samme som mig, og står med præcis de samme udfordringer. Så vi har allerede her over frokosten lige fået vekslet et par ord om vores erfaringer og hvordan vi vil arbejde med tingene fremadrettet. Som noget helt nyt var der ved årets CareWare gjort plads til studiebesøg. Blandt andet på Vikærgården, hvor gæsterne kunne hilse på Aarhus-borgmester Jakob Bundsgaard. Og de hygger sig med det, og det er maskinen, der vælger, hvis tur det er til at lave sin øvelse nu. Også plejeboligenheden Sifsgården slog dørene op. Her blev helt nye telebesøgsvenner blandt andet demonstreret og forklaret. Men det her er så anderledes, fordi det er jo kun den, som sidder bag computeren, der skal have noget teknisk snilde. Endelig var bo- og aktivitetscentret Stefanshjemmet også åbent for CareWares deltagere. Her fik den blandt andet hele robotarmen. Nummer 2, og så ned ad S. Jeg synes, det er meget opmuntrende, alt det, der sker. Hele tanken om, at man selv kan gøre noget ved hjælp af noget andet. Og bringe sig selv et andet sted hen, end der, hvor man er. Netop ideen om at bringe sig selv et andet sted hen, er også den bærende tanke i hele CareWare-konceptet. Sådan en konference som den her, den skulle gerne munde ud i, at der måske bliver nogle projekter, hvor vi får teknologien ud og gør gavn hos borgerne. Og det er jo det, der forløber i resten af året, indtil vi så har CareWare næste år igen. Og så har vi nye erfaringer, og vi har nye muligheder, vi kan præsentere. Tusind tak for i år. Vi ses til CareWare 2015.